det, som vi arbejder meget med, det er seks skills, altså seks kompetencer, og tale med de unge om, hvad er det, du er god til? Hvad er det, du godt kan lide? Er du god til at samarbejde? Er det det at være sammen med andre, der gør noget for dig? Er du god til at yde service? Er du sådan en, der altid lige sørger for tingene? Eller er det mere sådan din logiske sans og dine praktiske evner? Alle de her kompetencer, som man har inde i sig selv, som alle forældre i virkeligheden også er nysgerrige på hos deres børn, og hvis vi kan begynde at tale om dem, så kan vi også begynde at tale om det her med, hvad er det så for et uddannelsesområde, jeg skal kigge ind for. Jeg synes måske, der mangler anerkendelse for alt det uddannelse, der ligger bag det at tage en erhvervsuddannelse. Altså at man ikke fortalt om alt det, kemi, en frisør skal kunne, at man ikke får talt om alt det lovstof, som sikkerhedsvagten har været nødt til at læse, at man ikke får talt om, at man skal kunne matematik på et ret højt niveau for at lave de her tagkonstruktioner, som bliver tegnet nede, men som så skal rejses til en kæmpe bygning. Jeg synes, der er Man kigger på produktet og siger, wow, men man kender ikke til alt det, der ligger bagved. vi er begyndt at tale om ungdomsuddannelse, som nærmest noget af det vigtigste øh, skridt, man tager til resten af sit liv. Øh, og vi bor i et sindssygt privilegeret land, hvor at øh, man faktisk godt kan, kan vælge alle mulige veje. Og vi taler også om ungdomsuddannelse, som om, at, øh, at det, er sådan et, øh, det er vejen til et mål, som på forhånd er kendt. Og langt de fleste forældre og bekendte, jeg har, er havnet et helt andet sted, end de havde tænkt sig. Og, øh, og har været de mærkeligste veje for at nå derhen. Øh, og, og måske undrer det mig sådan, måske lidt mere end de fleste. Et, fordi jeg har arbejdet med erhvervsuddannelser i, i så mange år, som jeg har. Men også fordi, at min egen rejse har været den her mærkelige rejse af at, at sidde nu som, som uddannelsesdirektør på en kæmpe stor skole med en daglig kontakt med seks ledere og 100 medarbejdere, øh, og så være startet som frisør.